Okay, så spørgsmålet er, hvordan man monterer en NATO-rem på den nye K3 Watch-rem. Så det bedste er selvfølgelig at have helt nye springbars. Man kan købe dem overalt, 22 mm springbars. Du kan købe dem på Amazon, du kan købe dem hvilken som helst urmager og har dem liggende. Men du kan faktisk også bruge de springbars, som er allerede på remmen, hvis du vil have brug ud med det samme. Så hvis du er lidt forsigtig, hvis du for eksempel har en tang, så kan man her tage fat, så lige så forsigtigt, ligesom tage den ud. Jeg skal bare lige simpelthen. Så det er en silikonerem, så man kan godt sådan der. Så kan du se, den er ude, uden at den er ødelagt. Det kræver bare lidt fingerfærdighed. Så kan man putte den ind igen. Gør det samme herover. Jeg bruger ikke noget specielt værktøj. Det her er bare en blyant. Det skal bare være noget spids. Men du skal selvfølgelig passe på, at du ikke knækker her det her stykke gummi. Sådan. Put den tilbage i. Så nu har vi de her to, og så er det bare at tage NATO-remmen og køre igennem, ligesom en normal NATO-rem. Sådan. Og sådan. Og så er uret klar til at tage på, som en normal NATO-rem.